Jeg hedder Linnea, her. I dag skal vi lære om Fix the Machine for Lego. Den går ud på, at der er en robot, som skal prøve at få en lille maskineklods over på sin rette plads. Man skal programmere den til at tage den her klods op og flytte den over på den røde klods. Det man gør er, at man trykker samle op her. Det står for samle op, så går man en frem, og så sætter man den ned. Fordi så passer det med, at man starter med at samle den op. Så går man en frem, og så sætter man den ned. Så skal man så trykke afspillelsen, så den udfører selve ordren. Det her kommer til at lyde lidt besværligt, men det er også lidt svært at forklare. Hvis robotten står der, så går man en frem, en til frem, fordi så står vi her. Og så kan vi så dreje rundt, så vi står med hovedet den her vej. Så kan vi trykke en til frem. Og så står vi lige foran klodsen, som vi så kan samle op ved at trykke på samle op. Måden vi kommer rundt igen er bare ved at trykke to gange på en drej. Det er lige meget hvilken en af dem. Og så står vi med ansigtet den anden vej. Så går vi en frem og en til side, så vi står den her vej. En frem igen. En til side. Og så sætter vi klodsen ned, som vi jo stadig har i hånden. Så prøver vi at se, hvad der sker. Så bliver det egentlig bare mere og mere besværligt henad derfra. Her skal man så gå frem og tage den ene klods først, og tage den plads, og så bagefter gå tilbage i samme forsøg, og tage den anden klods hen på den på det rullebånd, som bevæger sig, hver gang jeg bevæger mig. Så for eksempel, hvis jeg tager et skridt frem, jeg kan lige vise det, så bevæger klodsen sig bagefter, fordi den sidder på rullebåndet. Det er for den her gang, om Fix the Machine fra Lego.